37-årige Stine Janderup Frank har været med til Danske Kirkedage siden begyndelsen af 1980'erne. Det er en tradition. Det er en dejlig stor fætter-kusinefest. Jeg er sådan kun biologisk i familie med min datter, som er med, og min mor, der er med. Men mødes med gamle højskolevenner, gamle arbejdskollegaer, og så er vi ligesom på bølgelængde igen. For Stine har den fælles morgensamling, der indleder hver kirkedag, ekstra stor betydning. Jeg vidste ikke, det var det, der var vigtigt, da jeg tilmeldte mig, men det kan jeg mærke. Altså, det mærkede jeg ligesom i morges, og det er derfor, jeg er her. At være sammen og synge sammen, og det der sug i maven, det giver. Jeg tænkte, jeg får en supersnoller herfra. Supersnoller, det vil jeg rigtig gerne. Nu har jeg jo sådan nogle søndagsskolestørrelse børn. Stine er på rundtur i standene på Mulighedernes Marked. Hvad aldersgruppe henvender søndagsskoler til? Her er både klassiske og mere utraditionelle stande. Jeg tror på, at det her toleri, på den måde jeg gør det, kan være med til at åbne folks sind og også give dem måske lige et frirum midt i deres måske svære hverdag. Den umiddelbare reaktion, vi får her, når vi snakker om rollespil og kristendom samtidig, den er rigtig positiv, fordi der er rigtig mange præster og kirkeligt engagerede, som gerne vil have nye måder at nå især de unge på. Det bliver jo sværere og sværere, og der kan vi nogle gange hjælpe lidt til. Så i stedet for at høre om et etisk dilemma, så oplever man det og skal selv træffe nogle valg. I stedet for at høre om Jesus, så møder man Jesus og snakker med Jesus, eller i hvert fald en, der spiller Jesus. Ingen af os vil påstå andet. Men det er en måde for dem at være med og være deltagende og få læringen ind under huden. Forskelligheden er vigtig, synes Stine. Men det vidner også om, hvor mangfoldig kirken er. Altså, at vi er så mange, som udtrykker os forskelligt, hvordan vores tro er, hvad det er, der er vigtigt for os lige nu og her. Stine Janderup Frank er ikke i tvivl. Danske Kirkedage 2013 bliver selvfølgelig ikke hendes sidste. Næste gang om 3 år, så er ungerne lidt større, og så er de begge to med. Og sådan, ikke? Så det tror jeg, vi fortsætter med. Det er jo vores allesammen store fætter. Ja, men det er det. Og det er fuldstændig rigtigt. Og det der med at mødes. Og mødes, ja. Ja.